hjertelig goddag. I dag sidder jeg inde på G-Craft, og ja, jeg er så rank up til B. Men ja, jeg vil så spille lidt inde på G-Craft. Og ja, undskyld hvis det lagger lidt. Men ja, jeg skal nok prøve at gøre, som det ikke lægger. Men ja, jeg tager lige hen til min celle. Og ja. Så jeg prøver bare lige at finde den. Og bare lige den første celle med den her dør. Så det er lige her. Men ja, jeg må lige undskylde, hvis I kan høre mit tastatur. Men ja, jeg planter det bare lige igen. Så. Men ja. Jeg vil så bare lige gå ned og mine. Så ja. Jeg smutter lige ned til minen. Og ja. Så vil jeg så bare lige klippe ind til jeg når. Ja, så klippe ind til jeg har fået noget. Men jeg har ikke noget på serveren. Men ja. Nu vil jeg så bare lige klippe indtil jeg lige har fået lidt. Så ses. Okay, nu er jeg tilbage. Jeg vil bare lige give en lille update. Men jeg har fundet den eneste diamond, der var. Yay! Den sælger jeg ikke. Den skal ned i kisten. Men ja. Jeg vil så bare lige klippe videre. Så ses igen. Så er jeg tilbage, og nu skal jeg så ind og sælge det, jeg har fået skaffet. Og ja, der er 17 inde. Stone. Bare lige hvis I siger det er stone. What? Jeg kan ikke sælge. Så er det herovre, man sælger. Ved cobblestone. Og lock. Nu vil jeg så løbe tilbage til mig selv, men der er diamond. Men ja, jeg er medlem af Bjørnebanden. Som I kan se ud af i siden. Men det er ikke min server, det er min ven Olivers server. Eller ikke server, ups. Bande. Det er min ven Olivers bande. Der. Og ja, jeg hedder It's Niklas. Den diamond skal herinde. Og det skal den have iron pickaxe her. Men prøv lige at se, hvad jeg har. Bam! Og så også lige. Bam! Og så nedenunder. Ja, jeg har rimelig gode ting. Men ja. Jeg ved ikke helt, ja. Jeg kan lige vise jer et hemmeligt rum, som de har bygget her ved B. Som jeg viser nu. Den er over ved, ja. Den er sådan hen ved normal mine, så i Fiskersøen. Shit. Se. Så den her i starten. Bum, tika bum, tika bum, tika bum. Bum. Tika bum, tika bum, tika bum. Så er den lige hernede. Og det er en
et enchanting table rum. Jeg ved ikke helt, om der er PvP hernede, men det er lige meget. Bare stå i shift hernede, så sker der ikke noget. Men er det her shop, altså, jeg kan godt lige skrive ned i beskrivelsen, om det her, eller hvordan man sælger i shoppen. Altså, om man skal stå i den, eller hvad man skal. Det må jeg godt lide. Men ja. Jeg tror bare, jeg går hen og køber en fiskestang, så fisker vi lidt. Fuck. En fiskestang. Shit. Jeg håber, man køber fiskestænger her. Hvor kan man købe fiskestænger? Nå der. Køjer. Ja. En fisk. En fisk! Jeg fik en fisk. Hvor blev den af? Hvor blev min fisk af? Nå, der var den. Så kan vi sælge vores første fisk. What? Nå, sådan. Men ja. Jeg tror bare, at jeg vil stoppe videoen af her. Så jeg vil bare sige